Hej. I dag skal vi snakke om FOC og fingerslip med compound bue. Noget af det folk de snakker om lige i tiden, det er noget der hedder FOC og front of center. Men hvad er det egentlig for noget? Jamen altså, i bund og grund så er det jo bare center på pilen, og så hvor mange procent balancepunktet det ligger foran center. Vi tager lige en pil herover på sådan en som den her, som jeg står med her. Der ligger her. Og på den her pil, der er det 18% FOC. Normalt så siger man, at front of center, det skal ligge mellem 8 og 12%. Det er det, man regner for at være normal FOC. Og det kan være svært at få en højere op faktisk. Ret meget højere op. Men der er måder, man kan gøre på. Altså man kan jo hæve spidsens vægt. Så kommer den op. Og jo tungere spids, jo mere FOC. Sådan er. Det er meget simpelt. Men det er også træls, når man så kommer over til bueforhandleren, når man har sat en 200 grain spids på. Og der er ikke nogen i Danmark, der forhandler nogle spidser. Der er 200 grain. Det er max 150, og normalt så er det egentlig 125. Specielt til compound grej, ikke også? Der er det de størrelser, vi snakker om. 100-125 primært. Det man kan gøre, det er, at man kan sætte en indsats i her, som er tung. Jeg har sat en 100 grain indsats i den her. Og så har jeg en 125 her, så jeg har 225 ude i spidsen. Og det gør, at jeg får 18% FOC her. Noget af det, alle også altid snakker om, det er, at altså, hvis vi hæver vægten på spidsen, ja, så bliver pilen blødere. Jamen, det er også rigtigt. Det gør den. Der er så bare lige det ved, at hvis man kun hæver vægten på spidsen, og bibeholdt den korte indsats, man har, der er sådan her, så bliver pilen jo væsentligt blødere, end hvis man sætter en lang indsats i. Fordi den lange indsats, den gør jo, at det stykke af pilen, hvor indsatsen er, det kan ikke bøje mere. Det kan ikke flex. Så det gør jo, at pilens spejn, den bliver stivere, fordi nu er det lige pludselig over de her punkter her. Det svarer lidt til, at man gør pilen kortere. Hvorimod, at hvis man laver hele ens FOC ved hjælp af kun at hæve spidsens vægt, så får man blødere skaft. Så derfor kan man ikke bare sige, gå ind i en tabel og så sige, jamen jeg har 225 grain og ude i spidsen af den her pil, og den er så lang her, og det er en 340, 350'er. Jamen, fordi så vil jeg ved med, at så vil den sige, at den er alt for blød. Men hvis nu jeg så tænker, om jeg har reelt gjort den kortere, så vil det også komme til at passe i tabellen. Og faktum det er bare, at når jeg skyder barskaft, så passer den også. Så det er noget, man lige skal tænke på. Det er ikke nødvendigvis, at bare fordi man skifter indsatsen til en lang indsats, at pilen den bliver blødere. Den bliver faktisk stivere. Men i og med, at du så gør en tungere herude, så kan det være, at de to, de opvejer hinanden. Så der er ikke så meget at være bange for. Det kan jo være god viden i det tilfælde, vi skal til at skyde med noget pil, som er noget tungere.
Og det kan jo være, at det er 30 gram. Det kan være, at det er 33 gram. Og der er råd for. Jeg fandt ud af, ved at, fordi jeg begyndte at skyde med fingerslip, med compoundbuen her. Men jeg er jo ikke begyndt at skyde med fingerslip her, fordi jeg skal kunne skyde længere, eller kunne skyde helt vildt meget mere præcist, end med recurve-buen. Nej, det er jeg ikke. Jeg er begyndt at skyde med fingerslip på den her, af den simple årsag, at jeg får mere energi ud af, end jeg gør med recurve-buen. Og det er jo mega fedt. Tænk sig, at man bare kan tage sin compoundbue, og så trække tilbage og godt med, ligesom med den anden, og kigge hen på mål, og så slippe. Det er mega fedt. Vi har 15 meter herover til. Altså lige før der var 20 meter, men nu er der så kun 15 meter. Jeg tager lige et par skud her, så snakker vi lige videre her. Man kan jo eksekvere den ret hurtigt, den her. Og jeg bliver mødt af nogle spørgsmål ind imellem, som går ud på, jamen klemmer den ikke fingeren helt vildt? Ja, nej, det gør den faktisk ikke, fordi at godt nok er 60 pund, men altså det er jo 60 pund herude, og der er jo ingen vinkel på strengen her. Når jeg kommer herud, så holder jeg jo kun 15 pund. Omkring 15. Og det er jo altså ikke nok til at klemme fingeren med, så det er altså en bred misforståelse, den der. Man klemmer ikke fingeren med sådan en her. Så altså, en anden ting, jeg også bliver spurgt om indimellem, ikke, det er, at, jamen altså, hvad skal jeg egentlig til for at skyde sådan her? Og uden sigte. Hvad skal jeg til for? Jamen altså, du kan jo bare tage en release og sætte sigte på. Hvad skal jeg så til for at gøre det der? Jamen altså, så tænker jeg bare, jamen altså, hvad skal jeg til for at skyde med en traditionel bue, når man kan tage en compoundbue? Og hvad skal det til for at skyde med en compoundbue, når man bare kan tage en rifle? Så jeg tror sådan set, det svarer også på det spørgsmål der. Men det er jo mega fedt det her, fordi når man er vant til at skyde traditionelt, så lige pludselig, så kan man skyde compoundbue egentlig på samme måde, fordi i bund og grund, hvis man ser på basis her, så er det jo bare en streng med en pil. Du trækker tilbage og slipper. Træk og slip med. Vi ses.